Når man på en model benytter sig af betegnelsen Finest Edition, så forpligter det. Det gør det også hos Tabert. Den her Tabert Ruscini 540E Finest Edition er bestemt ingen undtagelse. Her får man virkelig meget kvalitet og meget udstyr for pengene. Normalt så er det sådan, at man skal tilvælge eksteriørpakke, interiørpakke, gulvvarme, myggenetstør og ting og sager for virkelig at kredse om detaljen. Det er standardudstyr på den her. Men lad os kigge lidt på detaljerne udvendigt til at starte med. Vognen er udstyret med en aksel, der kan bære 2 tons og en lastevne på 550 kg. De glatte alusider giver et meget eksklusivt look, og pyntelisten lever bestemt også op til sit navn og bryder den store plade på en smuk måde. Længere op er der en markislist med indbygget LED-lys, og LED-lyset kan justeres i styrke på drejeknappen her. Og så er der et par 17-tommer alufælger, som bestemt også klæder vognen. Døren har en bredde på 60 cm, og det lyder rigtigt, når man lukker den. Bag døren er der en myggenetsdør, som kan holde insekter ude. Og herover døren, der har vi en lampe, som er udstyret med bevægelsessensor, så når man nærmer sig vognen, så begynder den at lyse. Og ud over lampen lyser også indgangstrinnet. Og det kan selvfølgelig også stille sig, der er konstant lys. Servicelugen den måler 1 meter gange 40,5 cm, så der er rigtig god højde, når udstyret skal læsses. Og forrest er der et 230 volt strømudtag. I fronten er der en dejlig stor, solid gaskasselue. Og bunden i gaskassen den er alufremstillet, så eventuelt vand kan løbe ud af bunden. Standard er også den her monocontrol. Det er en enhed, som har nogle vigtige funktioner. Hvis man er uheldig at få fat i en flaske gas, der er fyldt med olie og andre urenheder, så vil det her filter sørge for, at olie og urenheder ikke ender inde i ovn og køleskab. Derudover så har den indbygget crash sensor. Den har den egenskab, at den afbryder gassen, hvis der sker kollisionen. I bagenden er det let at ramme spindlen med disse enheder monteret. Og design på baghænden som helhed, det kan man da bestemt også vende sig til. Det er meget, meget stilfuldt. Taget er et kapitel for sig. Taget er 31 mm tyk, og overfladen er en glasfiberdug, der mindsker risikoen for haglskader. Og den gode isolering betyder også, at lyden for regn er væsentligt mindre. Lad os gå en tur indenfor. Som jeg sagde før, myggenetstør er naturligvis en del af standardudstyret. Og forrest i vognen er der 2 enkeltsenge. I venstre side er længden 1,99 og i højre side er den 1,87, og bredden på sengene er 87 cm. Liggekomforten den er helt i top. Madrassen er sådan en watergel madras, og under madrassen har vi de her fleksible tallerkenlameller. Og når sengen åbnes, så får vi hjælp af 2 gasstøddæmpere, og det virker utrolig gedint. Det er muligt at udvide sovepladsen med lamelludtræk, og med den her ekstra hønne der kan det ændres til en stor seng. I køkkenet er der 3 gasblus med elektrisk tænding og støbejernsrist, som gør, at gryder og pander står stabilt. Der er masser af plads i skufferne med softlook, og apotekerudtrækket er velkommen i et hver køkken. Køleskabet er et 133 liters Dometic skab, og betjeningspanelet er meget, meget brugervenligt, så der er ikke behov for at finde betjeningsvejledningen frem, hvis man lige skal justere lidt i indstillingerne. I rundsidegruppen har man en god sædekomfort, og det lige hjørne det gør, at man sidder komfortabel, hvis man gerne vil sidde med fødderne op. Bordet er et søjlebord, som gør det nemt at flytte sædeplads, uden at slå benene ind i et bordstativ. Og hele vejen rundt i sædegruppen og over sengene er der overskab, hvor lågerne er monteret med rigtig kraftige hængsler. TV-holderne er placeret lige inden for døren, og der er fremført antenneledning, hvis man ønsker at få en antenne monteret. Ved siden af toilettet, der er der et højskab med bøjlestang, og i skabet er der en lampe, der tænder, når lågen åbnes. Der er rigtig mange kunder, der efterspørger vogne, hvor der på toilettet er placeret en håndvask, og det er netop den løsning, Tabert har valgt her. Friskvandstanken den er på ikke mindre end 45 liter, og varmvandsbeholderen er på 5 liter. Så er der elektrisk gulvtemperering. Det betyder, at gulvet det bliver lunt, og det fjerner så den kuldebro, der vil være nedefra i de kølige nætter. Ellers opvarmes vognen af den traditionelle Trume gasblæseovn, hvor der er en 12 volts blæser. I alt er der 5 230 volt stikdåser, et enkelt USB-ladestik samt et 12 volt stik. Og så er der prisen. Den er særdeles konkurrencedygtig.
Vognen koster inklusive leveringsomkostninger kun, og jeg siger kun, 226.200. Men ingen roser uden torne. Situationen er desværre ikke alt for god. Siden maj måned der har der været fuld booket for sæsonen for 2022. Det er kun lykkedes også at få fat i det ene eksemplar her, som man kan roligt sige, først til mølle. Men kom ind og opleve vognen hos KG Camping, så længe vi har den på lager.